Hejsa. Den her video den skal handle om en af de absolut vigtigste årsager til, at vores liv generelt eller jobliv overhovedet ikke matcher det, vi går og drømmer og håber på herinde. Jeg hedder Malene Solborg, og jeg kender det alt for godt det der med, at det jeg egentlig gerne ville, og drømte om, som jeg i øvrigt overhovedet ikke var, havde kontakt til, og det der udspillede sig i mit liv i virkeligheden, på ingen måde hang sammen. Og det der kommer til at ske, når der er et gap imellem det vi inderst inde drømmer om, også selvom vi ikke kan mærke det, og så det vi oplever hver dag, når vi står op om morgenen, så begynder der at ske det i vores system, at vi får det dårligt. Det kan være, at vi bliver sure og irriterede at være sammen med. Det kan være, at vi føler os presset, at kroppen sidrer, og vi føler uro. Det kan også være, at vi bare rigtig tit kommer i konflikt med nogen. Og det kan også være, at vi decideret føler os stresset, eller tenderer til at blive lidt depressionsagtige. Det kan også være, at vi bare er triste og modløse, og bare slet ikke føler, at det er noget værd, det vi sådan er i gang med, og kan ikke rigtig se en mening med det. Eller bare sådan det der med, er det her virkelig bare livet? Og jeg mener, at den vigtigste årsag til det, eller i hvert fald en af de absolut vigtigste, det er, at vi ikke tør at være ærlige over for os selv. Vi tør simpelthen ikke at tage turen herind og kigge på, hvad det er for en stemme, hvad det er for en følelse, hvad det er for et håb, der står og banker på hver evig eneste dag. Og forsøger at fortælle os, jamen jeg vil gerne have den der uddannelse. Jamen jeg vil gerne sidde i det der job, eller have den der virksomhed i stedet for. Jamen jeg vil gerne have den her familie, at det hænger sådan her sammen, så jeg har nogle flere timer. Jeg vil gerne have, at mit liv bliver mere harmonisk, så jeg ikke har et arbejdsliv, der æder alle mine kræfter, og nærmest ikke kan hænge sammen i mit private liv, og i øvrigt så kan vi jo ikke dele livet op på den måde. Det skal jeg nok lave en anden video om. Fordi vi ikke tør at gå ind og være ærlige. Og det er der jo en årsag til, at vi ikke tør at være ærlige. Og det er fordi, vi har nogle tanker, der med det samme popper op og fortæller os, nej, det kan du ikke, fordi så går det ud over den og den. Eller det kan du ikke, fordi så kommer du til at fremstå, hvad vil de så tænke? Så kommer du til at fremstå dårligt der, eller nej, så spænder det ben for det, du havde forestillet dig derude på din karrierevej eller i dit liv generelt. Så vil der begynde at komme en masse forklaringer på, hvorfor du ikke skal være ærlig, og hvorfor du ikke kan gøre det. Og det vil sige, at så bliver det pakket ned hver gang. Og hver gang du, jeg, vi pakker de der ting ned, så æder vi en lille bitte smule af vores livskraft. Så det, jeg vil opfordre dig til, det er sådan tre små skridt herfra, det er punkt 1. Stop op en gang imellem. Punkt 2. Overgiv dig til at lytte til den stemme, der er inde i dig. Begynd at blive familiær med den. 3. Gør noget af det, den siger. Og det, jeg gerne vil give dig som garanti, det er, at så begynder det at blive fedt om morgenen og stå op til din hverdag. Og så kan man så sige, jamen kan jeg bare trække mig ud af alt det der? Altså prøv at høre, hvis du tør at begynde at være ærlig, så sker der faktisk det, at så skifter energien, og så begynder du at kigge anderledes på andre mennesker. Så begynder du også at lade dem være ærlige. Og når andre også begynder at være ærlige, så begynder vi jo at få de familier og hverdage og jobkonstellationer, som er bedst for os alle. Og så begynder vores liv jo at gå op på en helt anden måde. Så jeg vil ønske dig rigtig god fornøjelse med at åbne op til ærligheden, så du kan begynde at skabe den der hverdag, hvor det sådan bobler af glæde ind i dig, når du står op. Det var ordene for mig. Ha' det rigtig godt. Vi ses.